Begejstringerne havde de svært ved at skjule i Hjørring før Champions League-opgøret mod Göteborg. Det er Champions League for helvede. Ja, det var jo lige præcis det var, og Fortuna Hjørrings cheftræner var også godt klar over, at det var en svær modstander, der ventede. Altså, hvis der er nede ved os ende står 0, når vi er færdige, så er det et rigtig fint resultat. Og skulle vi så score en enkelt, så vil jeg heller ikke græde over det. Det bliver en utrolig spændende kamp. Jeg har lige stået og snakket med en af journalisterne fra Göteborg, som har fortalt mig, at de har fået 4 nye amerikanske spillere. Så jeg er da helt sikker på, at det bliver noget af en opgave for os. Men jeg tror, at vi sådan betragter den som en 50-50 kamp. Altså sådan kampe har man ikke i Trefligaen. Jo, måske når vi møder Brøndby, hvor de sådan sidder tættere på, men det er jo noget et helt andet niveau, hvor man hele tiden er omgivet af spillere. Det er dejligt, synes jeg. Jeg glæder mig hver gang jeg spiller. Nervene fik et ekstra pift under den officielle Champions League-hymne, som virkede til at give spillerne lige det allersidste før startfløjtet. Og det var en frysende cheftræner fra Fortuna Hjørring, der kunne se sit mandskab starte bedst den her råkolde aften på Hjørring Stadion. Her er det Camilla Kur. Men bolden her, den stod jo altså forbi opstanderen, men Fortuna de startede opgøret rigtig godt. Minuttet efter, så var den gal igen for svenskerne. Tiffany Weimer på højkanten. Indlæg, og herinde i feltet er det Nadia Nadim, der er tæt på at kan styre bolden i de svenske netmasker. Generelt set så var Göteborg FC skuffende de første 45 minutter. Det her det er den eneste chance, vi har kunne finde frem. Og det var jo ikke ligefrem noget at prale af. Det var altså Fortuna, der styrede de første 45 minutter, men de formodede ikke at score. Og dermed der kunne begge mandskaber gå til pausen målløst på Hjørring Stadion. Og der var sikkert blevet talt med store bogstaver hos gæsterne i pausen. De startede som lyn og torden i anden halvleg, kom altså frem til en stor chance her. Og Johanna Almgren var igen på top kort tid efter på højrekanten. God detalje og et godt indlæg. Og her er den farlige angriber nummer 9, Kristen Prester, er tæt på og kan få en kæmpe chance på hovedstøden. Men så var det pludselig Hjørring, der kom frem til en chance. Og her er det Camilla Kur, der er millimeter for at bringe Fortuna Hjørring foran 1-0 i opgøret, ellers i en periode, hvor det var gæsterne, der sad meget tungt på spillet. Og billederne, dem lader vi rulle. De er altså uredigeret, den her sekvens. Vi ser, hvad der sker. Bolden røgles ud til indkast. Her er det Line S. Jensen, der modtager bolden. Hun finder Nadia Nadim i dybden. Hun tager et par træk, og hvad så? Bum Karl, 1-0 til Fortuna Hjørring. Målscore efter 65 minutter. Nadia Nadim. Men smilene og den gode stemning på Hjørring Stadion stivnede kort tid efter. Efter 72 minutter, altså 7 minutter efter føringsmålet, fik gæsterne frispark, og så skete der det her. Målmand Maria Christensen blev fuldstændig snydt på frisparket fra Yale Averbuk, og så stod der 1-1. Efterfølgende fik vi at vide, at vinden havde drillet målmanden, og det var de her billeder jo et rigtig godt eksempel på. Der var en hård vind på Hjørring Stadion, men ikke en undskyldning om, at det var en bummert fra målmanden Maria Christensen. Og derved sluttede opgøret 1-1 på Hjørring Stadion, desværre set med danske briller. Dermed har Göteborg det bedste udgangspunkt inden returopgøret næste onsdag.